Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. Som I nok kan fornemme, så er jeg taget over til Ronnie. Måske kan I fornemme det, det ved jeg ikke. Men nu, der skal vi, jeg skal lige selvfølgelig lige hente ham. Og så skal jeg køre tilbage til mig faktisk. Køre til Bagsværdsø. Vejret er ikke skide godt, fordi at et, det er sygt skyet. Det vil sige, det er svært at lave timelapses. Man kan godt lave det af biler og så videre. Det er sygt tåget også. Det er lidt noget lort med dronen, fordi at der skal man højt op, og der er sygt meget tåget sikkert. Men vi prøver at se, om vi kan få nogle fede droneskud. Og så bagefter, vi har lavet det, så skal vi nok også spille noget bold ved Bagsværd Boldklub. Bare sådan lige sådan hygge-session. Så det er det, der kommer til at ske nu. Hej, hej. Hej, fyre. Altså, skal vi ud og spille fodbold? Timelapses. Ja, tak. Ja, yeah. Så kommer man ud, og jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Man kan overhovedet ikke se ud til søen, det vil sige, at jeg kan slet ikke flyve med dronen. Det er så tåget. I kan nok fornemme det sådan en lille bit smule her. Så vi har planer om bare lige at lave nogle timelapses af vejen, der går lige herude. Og så tager vi hen og spiller fodbold, fordi vi kan ikke rigtig lave andet. Så det er det, der kommer til at ske. Det her, det er simpelthen for komisk. Folk, de tror sygt meget, det er fotovogn, vi er gang i her, fordi de bremser ned, og så kigger de sygt meget over på. Det er så fucking komisk. Så ham der, han kigger sikkert sygt meget. Ja, jeg kører sygt langsomt, ja. Og kigger. Så er vi færdige med at lave timelapse, og man kan faktisk på en måde sige, at vi hjælper politiet, fordi at, jeg ved, at der er mange, der kører for stærkt her. Når man kører 60, så de kører sikkert 70, mange af dem. Så og de, man kan se, at de bremser ned lige så snart de ser kameraet, så vi hjælper faktisk politiet, så det er da godt, hva'? Men nu tager vi over og spiller noget fodbold. Ja, okay, selvfølgelig, så var der kamp derovre, man kunne slet ikke komme ind på den bane, der vi plejer at spille på. Så vi må tage derhen igen, så vi tager hen til Otterup, der hvor vi også spillede i går. Det er bare ikke verdens største mål, det er lidt svært at score, men sådan det, vi kan ikke gøre så meget ved det. Så nu har vi fået en bane. Det er godt nok ikke noget bedst. Det er ikke noget græs, det er bare asfalt inde på en skole. Vadegård skole, der er nogen, der kender den 100%. Jeg kan eddermame godt mærke i mine ben, at jeg er hakket efter de to dage, jeg har spillet fodbold nu. Det er sundt, det er lækkert, det kan vi godt lide. Så vi har planer om at spille på de her små mål her, og så lave noget form for kamp. Det gør nemlig, at vi kommer til at røre os en del, så det skal nok blive hårdt. Okay, vi spiller til 10. Jeg skal nok vinde. Det er den eneste grund til, at han vandt, på grund af formen. Bare roligt, jeg skal nok tage ham. Jeg går til fodbold i 7 år. Jeg skal bare lige i gang igen. Så, nu er vi færdige. Jeg er eddermame død i mine ben. Man kan godt mærke, at jeg ikke har gjort det lang tid, plus at jeg vejer ligesom en del, så det er tungt at løbe rundt for. Stærk slutte, han har givet den gas i dag. Så er jeg også lige, jeg sige. Lige skudt lidt på mål her jo, så man lige kan få lidt skudtræning også. Og nu tager vi hjem til Ronnie, hvor vi skal lave noget sund mad. Vi skal nok også lige handle ind, og så skal vi bare max tælle. Ah, livet er sgu herligt. Åh, en 10'er, mand. 10 kroner. Hvor mange er der i den? 5. Du må godt købe dine chips, din tykke idiot. Hvad så har den, din idiot? Nå, skal man lige have sådan en lille horn i, hva'? Så vi er kommet hjem til Ronnie nu, og det vi skal have, det er nogle pitabrød med noget tun i og lidt grøntsager, salat og sådan en mild dressing. Så jeg er så smadret i mine arme og mine ben, så der kommer bare en timelapse. Så skal der fandme ses Olsen-banden, du. Vi ser alle sammen. Du må huske, at du aldrig må kopiere det. Det er godt, Ronnie. Ja, ja.
Så, nu er vi klar til at æde. Og tre af dem der. Three of these and some salads. Og så Olsenbandens. Så bliver det ikke mere drenget. Så, nu er klokken mange. Jeg tror, den lige har passeret 12. Og vi har lige set Clown Forever. Altså Clown nummer 2, The Movie. Fandme grineren. Legendarisk. Jeg tror, det er tredje gang, jeg ser den eller sådan noget. Og jeg tænker egentlig bare nu, at jeg vil runde vloggen af. Så jeg vil sige tak for så meget. I morgen, der tror jeg, der skal have en slap dag. Så vi ses. Hej.